Jamen, hej med jer i dag. Jeg filmer med mit nye filmprogram. Det hedder det der... Et nyt, det jeg har fået. Og jeg har aldrig prøvet det før. Min ven Oscar har sendt det til mig. Fra en eller anden Google/YouTube. En eller anden viste, hvordan man downloadede, og så sendte han filen til mig. Så jeg er virkelig spændt på, om det virkelig er noget godt skrammel, som jeg kalder det. Det sidste program, jeg havde brugt, det var Camtasia. Og det er bare lort. Fandt jeg ud af, at der var en, der sagde, det har bare det sejeste intro-redigeringsprogram, og bla bla bla. Ja, jeg tror ikke lige, den er så god. Jeg tror ikke lige helt på den. Men til gengæld, så tror jeg på, at det her går. Yeah. Jamen, så fortsætter vi game mode 1. Nå nej, I har jo ikke set, når jeg byggede alt det her. Jeg er i gang med sådan en mega fed mansion. Og den er bare kæmpe stor og nu lukket. Og så nu åben. Og her kan jeg lukke den. Og åbne den. Og så har vi den her. Og så har jeg lavet en lille stue med tv. Så lidt big tv. Big tv. Så har jeg lavet en gang her med nogle værelser. Og det jeg var i gang med nu, det var noget jo herhen. Med porten her og sådan noget. Og her tænkte man, at det skulle være sten. Men det man starter med at gøre, som jeg plejede at gøre, når de andre så med, så gjorde jeg sådan her. Lagde de ting, som jeg helst ikke vil smide ud her i, og sådan, og og så holder jeg bare shift i bunden og trykker på den der. Så, og så tager jeg kisten her, og så tager jeg, det er den vigtigste, og det er den allervigtigste. Den er brugt på hele min mansion. Og glassen her, den er også rigtig god. Og dem her, den kan man bruge til mange til. Og kæder her, den er til at dræbe, hvis der kommer fucking irriterende dyr, som hele tiden forstyrrer en. Så nu skal vi bruge sten. Så bare den helt normale sten. Sten. Nej, det er da ikke så... Jo, det er da fint nok. Egentlig. Er det dig, der får dem til at sige det, der lyder, Oscar? Ja. Fuck, det er rimelig awesome tekstpack. Hvad synes du, jeg skal bruge? Det der eller det der? Brosten. Og så stenlagt. Ej, jeg synes lidt den der. Nej. Jeg tror, jeg bruger den her brosten. Den er meget bedre. Meget, meget bedre. Det ser virkelig awesome ud. Som om man har sat sten sammen. Og det var jo godt, fordi man har virkelig sat sten sammen. Brosten. Så begynder jeg at gå ud af. Woke up in London yesterday for myself in a city near Piccadilly. I'm scared you don't know what you want. Your names and numbers is that London. When the days are cold and the cards are falling, the seams we steer are made of gold. When your dreams are failing, the ones we feel like a worst over. When the blood runs down, I wanna let you down, but I am outbound. This is all for you, no matter hide the truth. No matter what we greet, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom.
Oh, when you're feeling my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't pick too close. It's dark inside. Ej, Oscar, det er egentlig ved at blive lyst. Allerede ved 4-tiden. Cool, man. Egentlig virkelig cool. Vi har været op næsten hele, hvad skal vi sige, natten. Den er allerede 4, og det er lyst om foråret. Det kan jeg ikke forstå. Overhovedet ikke! Nej! Nå. Kom, ikke pik. Og den lugtede lidt af gammel slik, men den kunne jo stadig spise. Den kunne ikke stå på egne ben, for den var lavet af lort og sten. Og det var jo fordi, at bjørnen den var større, den ville bare gerne ned i hendes mor. Kat den var sød, og den ville gerne miau, eller what the fuck er det jeg siger. I have a great idea. Woke up in love yesterday. Dim. Just imagine Africa. So easy what to do, like to the peoples in the world. Every boy in every girl. Det bliver det pænt. Bakker det? Ja. Kan du komme her og hjælpe mig? Yep, bare. Jeg skulle bare lige hjælpe min ven der. Han havde lidt problemer med nogle små dæmmelser der, som hele tiden pruttede af. What the fuck? Det. Det ved jeg ikke. Jeg sagde det bare, fordi jeg ikke ved, hvad det betyder. Man får en helt stemme. En hvad? Ja. Hvordan? Ved at man sluger helium. Nej, ikke sådan. Du har et program, der får en stemme til at være helt. Nej, det ved jeg ikke, hvordan man gør. Gør du? Nej. Prøv at søge på Google, snakke heliumprogram. Måske er der også lidt en nyere computer. Hvad? Måske er der også lidt en nyere computer. Men når man ikke har brugt tastaturet, jeg tror det er 10 sekunder, så slukker det.
og bliver mørkt. Sådan også på min telefon, der tænder tastaturet også. Telefonen ikke fed. Den er mindre end din. Meget mindre. Den er også lidt grimmere, synes jeg. Og når det biber, når jeg trykker på knapperne, det er noget, jeg selv har sat til. I kan gøre sådan hele tiden. Så Og gå ind og prøve det en fed. jeg får lavet det. Jeg synes, jeg tænker altid, at jeg kan lave sådan veje der del, altså sådan veje der deler sig sådan til forskellige sider. Og så der skal, jeg kan lave en rundkørsel sikkert. Så kan man kommer man ud af porten, så kan man dreje til den side og lige ud. Det er sådan en kæmpe city med hver, og så det største hus her. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det var det, YouTube. Vi ses. Ja, vi ses senere.